Jeg tror, det der skete, da radiator gik bare fra at være en varmekilde til at være arkitektur, det var egentlig ønske om at få det gjort så diskret som overhovedet muligt, eller måske nærmere fremhæve den ved at give den andre funktioner også. Det har flyttet fokus meget fra, at radiator bare er en radiator. Ja, det er jo swingmodellen, som til udvikling til CVC over. De trækker med 16 kilo hver magnet, så den kan sagtens holde den lukke. Hver, ja. Rigtig meget af det er jo håndværk på hovedværdedelen, som f.eks. buede radiator eller meget, meget lange radiator, som skal bygges sammen ude på stedet. Og det kan vi opnå ved at holde tingene i håndværk og producere det efter tegninger, som er afstemt med kunderne ude. Jeg hedder Niels. Jeg har været ansat på støberiet i 10 år. Jeg har mange forskellige arbejdsopgaver. I dag står jeg og lodder SC-radiatorer. Mange af vores medarbejdere har været herude i rigtig mange år og har arbejdet med produkterne i rigtig lang tid, så at hvis der skulle være et eller andet, der dukker op, som er tegnet forkert eller andet, jamen det vil blive fanget ude meget hurtigt. De er meget nidkære omkring det, fordi de har en stolthed i det, de laver derude. Det er noget, vi lægger stor vægt på. Jeg hedder Brian, jeg har været i 7 år, og i dag der er jeg maler, og i morgen laver jeg noget andet. Jeg hedder Benny, jeg har været her i godt 40 år, og jeg står her og prøver vores lavkonvektor hver dag. Vi producerer langt de fleste af vores komponenter her i Danmark. Vi er jo en produktion, der ligger i Danmark, men vi er også nødt til at have mange produkter, som skal have en meget høj kvalitet, og det kan vi opnå ved at have produktionen selv på det. Det koster på fleksibilitet ved at lægge produktionen ud af landet, det vinder vi andre steder ved at holde det hjemme. Jeg hedder Marianne, og jeg er ansat i Hudevad som arkitektrådgiver. Har været her i 10 år og besøger arkitekter i hele Danmark, hvor jeg sammen med arkitekterne udvikler nye produkter til de større projekter. Og vi skal have noget radiatorvarme her. Det må ikke fylde noget. Jo. Altså, den her, der er lav over til panum, den er lav i 10-11 cm i bredden. Jamen det vigtigste for os er at få lavet nogle produkter, som opfylder de krav, som kunden har, og så også i den sidste ende at få det gjort til den bedst mulige pris, sådan så at vi ikke laver et meget dyrt produkt i et byggeri, hvor der ikke er budget til det. Hvis vi kan opfylde de ting, så kommer vi generelt rigtig langt.